Nej, godmorgen, børn. Nej, hvor er det dejligt at se så mange børn her i dag. Hvor ser I søde ud, ikke? Hvad? Jeg synes, det er lidt... Jeg er sådan lidt sløret i. Der er I ikke det, børn, hva'? Er I altid så sløret? Det er det, fordi du skal have briller på. Mangler dine briller? Nej, men hvad er det, jeg gør? Jeg mangler da mine briller. Ej, det var skørt. Det var da mærkeligt, hvor de blev af. Nogle gange, så kommer jeg simpelthen til at lægge brillerne på min radio. Jeg tror da lige, jeg prøver at kigge der en gang, om ikke der var nogle briller der. Nej, de var der ikke. Det er lige godt mærkeligt. Nej, godmorgen, Louis. Godmorgen, ven. Nej, godmorgen. Louis, ved du hvad jeg kan ikke finde mine briller. Har du set dem, ven? Nej, det tænkte jeg nok. Det var da lige godt rum, hvor de kan være henne, de briller der. Jo, de kan selvfølgelig være på bordet. Jeg prøver lige at kigge på bordet. Det er lige godt tog i. Nej, jeg synes ikke, måske de faldt ned. Nej. Søren Jens, om de ikke var. Nej, det var da mærkeligt. Hvor søren kan det være henne i briller der? Det er da lige godt rum. Nej, det er nu hvad? Nej, det plejer der at stå en sofa der, det var da helt sikker på. Og man kan da heller ikke se ting, når ikke man har sine briller på. Nå, jamen, den står lige der. Kunne der mon hen og være et par briller her? Nej, prøv lige. Vi kan jo hente, de var faldt ned under, jo. Ui. Nej, de var der ikke. Kunne hjælpe mig, om de ikke var væk. Nej, så. Jamen, så ved jeg slet ikke, børn, hvor de kan være henne, de briller der. De er på sømanden. Er de på sømanden? Ja, hvad er det for noget? De kan ikke være på sømanden. Er det rigtigt? På billedet? Ej, ved du hvad, ven? Nu tror jeg, at du tager gas på mig. Ja, ved du hvad? Det var lige godt rum. Der har jeg da aldrig glemt mine briller før. Det ved du nu, hvad? Ej, det var alt så skørt før. Det var godt nok. Jeg vil så se det her. Ja.
Ja, det var meget bedre, så kan man se det helt tydeligt, og det står jo lige der, hvor det altid har stået. Ja, hvor det bare går. Nej, om børn, og se, nu kan jeg se, jeg er helt klar, nu er slet ikke kørt mere. Nej, det er ikke sjovt, hva'? Og ikke nu, hvad? Det er jo bare brillerne, der mangler. Det er et mærkeligt sted, de sådan kan putte så, hva'? Ej, Louis, de putter nu, da du er vel. Kan du komme op, i gamle jæs? Godmorgen. Godmorgen, gamle ven. Ved du hvad, Louis? Prøv lige se nogle søde gæster, vi har fået os her i dag. Nej, Louis, de knurrer du. Det er ikke nogen grund til det. Det var så sødt i børn der. Du skal da ikke knurre. Nej, Louis, vi ved nu hvad. Din gamle røver, du skal da ikke. Nej, ved hvad, I skal ikke være bange, børn. Du er slet ingenting. Nogle gange så er det bare så livligt. Det gør Louis. Ja, du er en god hund. Du er en god hund. Du er en grummegod, det er du nok da. Ved du hvad, Louis? Skulle vi to ikke tage og få os noget frisk morgenluft? Det plejer rigtig at klare hovedet. Jeg vil se her. Det var rart, hva' ven? Nej, godmorgen, fru Jensen. Ja, tak for sidst. Det var god kaffe, det var da. Men prøv at se der. Se der, der er en masse skolebørn. De er ude. De er på vej til skole, Louis. Nej, begynder du nu igen? Nej, det er da bare naboens kat, den er så sød. Så, men ja. Skal vi ud og gå en tur til dig i dag, hva'? Ja, det skal vi da. Så bliver du så glad for en god hund, ja, du er så. Ja, nu tror jeg da, hvis vi har fået morgenluft nok, der var.